Men tager jeg lige og deler her en gang, så kan I lige se. Jeg ved ikke, kan I se mit skrivebord nu? Ja. Ja. Det kan I. Eller Dejligt. skrivebord, vi kan i hvert fald se din skærm. Ja, I kan se, at jeg har noget Yes. SQL kørende her. Men det er fordi, så trækker jeg nemlig lige denne her op. Ude på Teams. Gå væk. Gå væk. Hvor skal vi hen? Der. Nej, kom. Sådan. Ude på Teams, der har vi... hvorfor er den så dum? Hvor er jeg henne her? Det er generelt, det er ikke der, jeg vil være. Button text. Okay. Man plejer at kunne minimere den der. Ja, ikke? Nå, jo. Ja, men det er fordi, at jeg er inde i den her, men det kunne jeg også lige før, at det var din skal herud. Næh. Men jeg vil gerne ind på, hvad sker der, hvis jeg trykker her? Der sker ikke ind. Det er ikke sikkert, jeg kan det. Okay, så tager jeg et screenshot i stedet for. Lige 2 sekunder, de damer her, så skal I bare se. Nej, den gør det samme. Jeg vil ikke mere. Nå. Inde på Teams, inde i kanalen, den der database og API-kanalen, der kan I gå ind og se de andre møder, og i bunden af det møde, der ligger et link til hver video, der er optaget. Kan I ikke lige se, om I kan finde det med det samme? Hvis I bare går ind i database og API-kanalen, finder de andre møder, som vi jo så har afsluttet nu, der burde være et link til videoen inde i dem. Det er der også. Fra det møde, det er der også, siger han. Dejligt. Det udløber om 20 dage. Udløber? Ja, det står der. Det skal jeg lige se, om jeg kan gøre et eller andet, for det skal det jo helst ikke. Det kan godt være, at jeg kan gøre noget ved det. Men I kan i hvert fald se videoen. Blandt andet Silvio, der spurgte, og jeg ved også, Mohammed har spurgt til de videoer. Så nu ved I, hvor I kan finde den. I hvert møde ligger den video fra det møde. Så I skal bare gå ind i chatten til det møde. Og det ligger jo så inde i kanalen. Så det burde være til at finde. Hvis ikke man kan finde det, så skriver man lige til mig. Ikke nu, fordi jeg hjælper ikke med det nu, men så kan jeg hjælpe på et tidspunkt senere. Godt. Det er blevet lyst udenfor. Solen er oppe. Her pisser den ned. Ja, det regner her. Åh ja, altså der er stadig skyet, men... Bob, bob. Ja, lige præcis, der var et billede af det. Tak for det, Sune. Og hvad skriver Lasse? Hvem har fået investeret? Nå, har du lige været nede og købt en med det samme? Eller har du bare bestilt den, og så kommer den? Day-to-day delivery. Fancy smancy. Nå. Nu har vi lavet, forhåbentlig har vi alle sammen lavet noget, der nu kan over i vores app. Der kan vi hente noget ud. Vi kan hente alle ostene. Vi kan hente en enkelt ost ved at bruge den der funktion. Vi kan hente alle ostene ved at bruge den der funktion. Og køre det hernede, så burde det virke. Og lige sådan med vores opret. Så det vi mangler nu, det er egentlig noget update og noget delete. Er vi med så langt? Kan jeg lige se din app.js? Det kan du godt, men der er meget i den. Oh shit. Ja, lige præcis. Der er rigtig meget i den. Jeg kan eventuelt lige... ved hvad, jeg uploader den lige. Til kanalen. Ja.
så har jeg uploadet den. Du kan finde den inde i chatten. Yes. Og jeg tager også lige, bare lige for en god ordens skyld, så tager jeg også lige og uploader database-filen. Så har I alle tre filer, jeg har lavet indtil videre. Den anden fil er blevet uploadet i den anden, i den anden chat. Sådan der. Så har jeg min app og min database. Og det vi skal lave nu, det er en fil, som har til opgave at redigere en ost. Så vi laver en ny fil herude. New file. Update cheese, skriver jeg. .js. Og så starter vi med at læse vores connection ind. Var connection. Sådan der. Og så skal vi have lavet vores SQL-sætning. Og vi skal have lavet nogle parametre. Placeholders var det, vi blev enige om at kalde dem. Sådan der. De der to ting, dem vender vi lige tilbage til. Og det eneste, vi mangler at gøre nu, det er egentlig at skrive vores query-ting. Og den ser ud fuldstændig ligesom på de andre sider. Der er ikke nogen forskel. Sådan der. Alt det her nede fra linje 7 til linje 11, det er jo fuldstændig det samme, vi har skrevet i de andre filer. Så det her, det er måden, man laver en SQL query på med den der MySQL 2 bibliotek. Det er simpelthen en måde. Der er ikke noget der. Så det eneste, vi skal lave anderledes, det er SQL-sætningen, og det er de placeholders, som skal sætte i SQL-sætningen. Jeg lader jer lige skrive et øjeblik, og så går vi i gang med at skrive vores SQL-sætning lige om lidt, så jeg tager lige en bid. Så kan I høre på mig 20. Og er man lidt smart, så går man jo bare over på en af de andre sider, kopierer den der og sætter den ind her. Så slipper man for at skrive alt for meget. Brians ASMR-channel. Yes. Det kan være, at jeg skal lave sådan en, hvor jeg bare sidder og tykker forskellige ting. Godt. Jeg tror, vi er med. Ellers må Men vi skal nu redigere en ost. Og over i min database, der har jeg, tror jeg, en enkel ost. Den der gedefeta. Og det er den, jeg gerne vil redigere. Lad os sige, at jeg gerne vil give den en anden pris. Det er prisfeltet, jeg gerne vil opdatere. Den er på tilbud, så nu koster den 21,72. Så det er det, vi skal have den opdateret til. Så vi skal skrive update cheese set. Der laver jeg en ny linje, det er bare lige for at få det lidt så ser det pænere ud. Set price til price. Og det er jo så placeholderen her, så der skal stå noget andet her, i stedet for, at det er den, vi laver hernede i vores placeholder. Where id er lige id. Det er også en placeholder.
Så den skal vi også have hernede at stå. Det er vores SQL-sætning. Mere behøver vi ikke at skrive. Det eneste, vi så skal tilføje nu, for at få det her til at virke, det er, det er vores holders, hvor vi kan fortælle den, hvilken ost, altså hvilken ost med hvilke ID er det, vi gerne vil opdatere, og hvad skal den nye pris være. Så jeg går lige over i min kode herover og finder ud af, at min ost, den har ID 1, det kan jeg se her. Så det skriver jeg. ID 1. Og det må godt være en integer, fordi det er det i databasen. Det bliver lavet om til en string alligevel, fordi det ryger ind i en string her. Men det er ikke vigtigt. Det behøver vi ikke bekymre os alt for meget. Det kan SQL godt finde ud af. Og den anden, det var price. Og den skal jo så være lige med en eller anden pris. Og hvad var jeg sagde? Det var 21,72. Sådan der. Og det er et punktum, som kommer, fordi det er amerikansk decimaler. Og det er faktisk det. Nu har vi lavet en SQL-sætning, som har til opgave at opdatere en ost. Og det er bare prisen, vi opdaterer. Vi har vores placeholders fyldt ud. Og så har vi selve vores query, der bliver fyret af hernede. Og som enten printer en fejl ud, eller printer resultatet af det, vi har gjort ud. Lad os se, om det virker. Det burde virke for mig. Jeg skriver node update cheese. Og så får jeg sådan en fidus tilbage her. Der får vi lidt mere at vide, end vi fik i insert. Jeg får noget affected rows. Insert ID 0, for vi har ikke indsat noget, så den kan ikke lave en ny ID. Det er jo på den samme ost, der allerede eksisterer, som allerede har et ID, at vi har redigeret i. Så den får ikke en ny ID. Derfor er der ikke noget insert ID. Så skriver den rows affected, changed, warnings, server status 2. Det tænker jeg, det betyder OK. Change rows 1. Så hvis jeg nu går over i min workbench, så burde jeg kunne se, hvis jeg lige kører denne her select-sætning igen, så burde jeg kunne se, at nu koster den 21,72 i stedet for 20,95 stedet før. Så det er sådan, vi laver en update-sætning. Er der nogen, der ikke får det her til at virke, så skriver jeg lige. Min pris er det samme, dog den kører funktionen helt. Den kører funktionen, du får også noget hernede? Ja. Hvad med, er det fordi du over i SQL lige mangler at trykke på lyden? Jeg har klikket, og er det rigtigt sted, eller det ligner det? Du kan også bare skrive select stjerne from ostebæks.cheeses, og så trykke på lyden. Ja. Okay, der har jeg gjort over. Nej, den siger stadig 29, eller 29,95. Okay. Lasse, du mener, husk at gemme filen. Det håber jeg, ellers kan vi jo ikke køre den. Er der mellemrum efter de forskellige linjer i dine SQL variable? Altså herude? Ja. Nej, men det er sådan set ligegyldigt. Det må der gerne være. Okay. Lasse, det er et meget godt bud, men så burde Rasmus ikke få denne her tekst hernede, hvis det var det, der var galt. Bruger du det rigtige ID? Spørger Andreas. Rigtig ID ser det ud til. Altså, du har en jeg kan bare lige prøve. Har det ID, du har skrevet her. Jeg kan lige prøve at køre den igen. Okay, der er lavet en stavefejl, så... Det sker. Jeg tager lige noget kyl. Nom, nom, nom. Ja, result set header, så et objekt, der siger... Ja, det ligner meget det samme. Okay.
Okay, så skal jeg se den. Nå, okay, never mind. Nu virkede det. Nå, okay, så skal jeg ikke se den skærm. Nej, det behøver du ikke. Så er jeg lige om. Ja. Dejligt. Var der andre, der havde issues, problemer? Jeg har. Ja. Min står bare 0 på i prisen. Din står der 0 på i prisen? Ja. Okay. Har du skrevet komma i stedet for punktum? Der står punktum, ja. Der er punktum, okay. Ja. Over i din SQL Workbench, hvis vi lige går ind og kigger på Cheese, hvor har vi den henne? Den har vi ikke uden. Hvis vi lige går ind og kigger på, hvordan Cheese er lavet, din price der, er det decimal 6,2? Ja. Ja. Så skal jeg se din kode. Ja. Skimmet. Og du har en ost, der har ID1. Nu er prisen da også sjovt nok. Nå, så er der ikke noget galt. Så gider jeg ikke hjælpe dig. Typisk. Så stod lige før. Nå. Yes. Kan I se mit skrivebord igen? Eller slutter min kode? Ja. Dejligt. Så kører vi videre. Skal vi se, om der var noget. Der er ikke andre, der har skrevet noget. Nej, så nu har vi lavet en... vi har lavet vores create. Vi har lavet vores read. Vi har lavet vores update, så nu mangler vi at lave noget. Delete. Vi mangler at lave vores delete, så jeg laver en ny fil herovre. New file. Delete. Cheese. Yes. Og igen, fuldstændig ligesom før. Vent, siger Nadja. Så det gør jeg lige. Min naboer sidder altså, og tænker, hvad fanden laver han herinde? Jeg får ikke nogen fejl, men min pris ændrer sig ikke. Nu har jeg bare fået en anden givet feta med ID2, som også koster 29,95. Okay, det du skal tjekke, det er, at du har en ost, der har det ID, du skriver ind i din update-sætning. Ja, lige præcis. Yes, den har ID1. Den har ID1, okay. Ja. Og så, når jeg så kører funktionen og pi og lynet igen, så får jeg en givet feta mere med ID2, som stadig koster 29,95. Hvad står der i de andre felter? Weight, brand og strength? Der står 250, brand 1, strength 1. Ah, jo. Det lyder lidt som om, du kører det forkerte script hernede, når du skriver node nede i bunden. Update cheese. Min hedder også... Ha! Ah, nej, jeg har create cheese. Nå, selvfølgelig. Ja, så laver den jo bare en ny en. Så laver den jo bare en ny ost, ja. Yep. Check. Godt. Over i vores delete cheese, JS, der skal vi jo så ligesom før. Stop. Undskyld, hvad? Den nu brokker den sig over ID'et. Syntax error invalid Thornton property initializer og understreger ID lige med 1. Kan du lige dele skærmen? Det skal være et colon og ikke et limo. Nå, ja, ja. Ja. Det er hernede garanteret. Ja, ja. Jeg lavede samme fejl, bare ja, ja, du har lige siddet og lavet den samme før. Ja. Yes, nu kører det. Tak. Fantastisk. Det er ulovligt i objekter. Ja, og det er sådan en... Nej, man må godt lave limet. Det er ulovligt. Ja, man kommer i fængsel. Jeg er ulovlig. Okay. Og vores delete. Vi skal gøre det samme som før.
Så jeg er dog, så jeg tager kopier. Sætter den der ind. Tager min denne med. Og sætter også den ind. Det er de ting, vi skal bruge fra før af. Så det eneste, jeg behøver nu, det er at skrive noget herinde i midten. Jeg skal have min SQL-sætning. Og jeg skal have mine placeholders. Sådan der. Så er jeg klar til rent faktisk at skrive min SQL-sætning. Det hernede, det er jo det samme som før. Placeholders, der skal stå noget herinde, og SQL-sætningen, der skal stå noget herinde, som er anderledes fra de andre sider. Så hvordan skriver vi en delete-sætning? Nu vil jeg gerne slette den ost, jeg har herovre. Den her ost, den vil jeg gerne slette nu. Delete from cheese. Where ID er lige med ID. Where ID er lige med, og så en placeholder. Og lad os bare kalde den placeholder for ID, for det giver mening. Godt. Det er fuldstændig rigtigt. Så går jeg bare herned, skriver ID er lige med, eller kroner. Fedt. Og så har vi sådan set skrevet vores delete her. Lad os prøve det. Note. Delete cheese. Og så får vi den her tilbage, affected rows, og igen insert ID 0, fordi vi er ikke i gang med at indsætte noget, så den, det får vi ikke. Server status 2, det er bare OK. Og så kan vi teste over i Workbench, hvis jeg kører sætningen her igen på lynet, så burde den meget gerne give mig noget tomt hernede. Og det gjorde den. Ja, nu er din gedeost syg, nu er den død. Jeg har dræbt min gedeost. Beklager, Lasse. Er der nogen, der ikke får det til at virke? Ja, jeg tager bare lige den kode igennem hurtigt. Det er sprøjt til min. Jeg ved ikke, hvad der er galt. Det ved jeg ikke. Det virker bare ikke. Hvordan virker det ikke? Får du en fejl, eller? Ja, jeg får en ret lang fejl. Okay, lad os se den. Ever table Oxbex cheese doesn't exist. Nå. No. Har du skrevet det rigtige navn her? Nej. Jeg skal have to SSM for to E'er. Ja. For slettet det skak. Hvad slettede jeg? Nå, det er slettet skak. Vi har slettet skak. Jeg skulle lige, hvad snakker du om? Virker det nu? Det virker. Fantastisk. Godt. Så nu har vi lavet et fuldt CRUD. Nu skal vi lege med med en lidt avanceret måde, eller ikke avanceret. Nu skal vi bare lige ud i nogle flere led, hvor der nogen der rakte hånden i vejret eller hvad der skete der. Det var der ikke. Nå, okay, det er ordentligt. Den popper bare på min skærm, så jeg lige kan se, hvor der skete et eller andet dermed, men det er helt i orden. Nu skal vi til at lege med noget andet end oste, fordi nu har vi lavet en ostebiks, eller vi har lavet starten på en ostebiks, så nu skal vi lave sådan noget rinse and repeat.
nu skal vi lave alt det her selv, men hvor I får en opgave omkring det. Og den finder jeg lige til jer. Med det samme. Og det her, det er sådan en øvelsesopgave. Det er ikke en opgave, der skal afleveres. I skal bare øve jer på den. Det er den forkerte, den her. Jeg finder lige en anden til jer. Så er den nok herovre. Kode indtil videre, hvad fint er det? Silvio, de ligger i mødechatten. Videoerne ligger inde i mødechatten. Så hvis du kigger på hver enkelt møde, der er to møder, der ligger i. Kan du finde det? Klein Milberg. Hvor fint er det nu? Nej, Andreas, det kan man ikke, og det er med vilje. Det er ligesom, dit CPR-nummer kan heller ikke blive resettet, bare fordi at du gerne vil have, at det skal starte med 1. Hver række får et nyt nummer. Og det nummer, det forsvinder fra rækkefølgen, når rækken bliver slettet. Så det kan vi ikke, og det skal vi heller ikke. Fordi det er faktisk ikke helt forkert, Lasse. Jeg er ikke sikker på, at det er gemt i MySQL, men det er i hvert fald gemt i SQL på en eller anden måde. Se om jeg kan finde det igen. Nej, den skal jo stadigvæk button text her nu. Jeg kan simpelthen ikke komme ind. Så længe jeg er i opkaldet her, så kan jeg simpelthen ikke komme ind på Teams, så jeg kan vise, hvor det er. Hvem var det? Det var Sune, der før tog et screenshot. Sune, kan du ikke tage et screenshot af hele vinduet, når du lige peger på hvor mødelinket er henne, så folk lige kan se det? Nå, der bliver peget og gjort løs der. Lukas har peget på det. Yes, hvis du klikker op på det møde, der hedder, så er der en chat, og der er en fin rød cirkel rundt om, hvor linket er. Og der kom endnu en der. Fra Allan, tak Allan. Kan du finde det, Silvio? Nej, det er bare filer. Ja, videoerne. Men prøv lige at se på de screenshots, som Allan og Lukas lige har lagt op her. De viser, hvor du finder dem. Og det er videoerne. Det er ikke app.js og database.js. Det er jo i denne her. Det er jo i denne her chat. Du skal kigge i chatten for de andre møder. Vi har holdt to andre møder i dag, og de har deres egne særskilte chats på
Og det er der, at linksen er. Det er også det, du gør. Altså app og database i JS, det er denne her chat, at de ligger i. Så det er ikke denne her chat, du skal kigge. Du skal ud på Teams, tilbage på Teams, ind i kanalen database og API. Og der ligger de gamle møder, hvis du scroller lidt op. Yes, sir. Jeg er lige ved at finde opgaven til jer. Nej, det er også den gamle. Hvad fint. Du siger, ah, nej, jeg mener, ah! Var det et, åh oh, nej, ah, eller var det et, yay, ah? Okay, Silvio, jeg tror lige, vi gør noget andet. Kan du ikke lige dele dit skrivebord, så guider jeg dig. Hvis du kan dele dit skrivebord, det ved jeg selvfølgelig ikke, om du kan. Ja, ark! Sådan der. Yes, sir. Okay. Så trykker du lige på Teams ude til venstre. Så bladrer du op. Der, oh, du er lige bladret forbi. Bladrer op igen. Ja, der. Oh, der er den. Der. Lige der. Der er den. Yes, sir. Det er den for i formiddag, og hvis du bladrer lidt længere op, så finder du den fra i morges. Op. Ikke ned. Op. Der. Der er den fra i morges. Yes, sir. Så har alle andre også lige set, hvordan man finder det. Det er sådan set fint. Kan I se mit skrivebord igen? Yes. Fantastisk. Jeg kan simpelthen ikke finde den opgave, men det gør egentlig ikke så meget, fordi så vil jeg i virkeligheden lige tage jer et andet sted hen. Hvad sker der, hvis man sender en hasterbesked? Så bliver den markeret som om, at den haster, Lasse. Og der kommer en lille klokke på, og der er rød skrift, og det er så smukt. Det ser alvorligt ud. Hvad hvis den bare er vigtig? Jamen, så ser den sådan der ud. Jeg tror, Lasse, han hygger sig lidt for meget. Nå, men jeg tænker, at vi i stedet for at, hvad hedder det? I stedet for at gå i gang med Boys-opgaven, så tager vi den til i morgen. Så vil jeg lige introducere jer til Express nu. Og I behøver ikke skrive med, fordi I får noget starterkode, men I må gerne se med, eller I skal se med, og lige sådan stille spørgsmål til, hvad fanden er, der foregår her. Så jeg laver en introduktion til Express nu, som er det her backend framework, som vi skal bruge, når vi laver API'er. Jeg skal lige have startet en ny mappe. Der findes allerede en mappe med navn. Den findes ikke.
Det jeg skal have lavet nu, det er opsætningen af mit Express framework, og det er i virkeligheden meget nemt, fordi det er bare en pakke jeg installerer fra npm. Så før jeg gør det, skal jeg selvfølgelig lige npm init. Halløj. Sådan der. Sådan der. Så har jeg min package JSON. Og så kan jeg installere de ting, som er nødvendige for, at jeg egentlig kan gå i gang nu. Og det er, Express hedder pakken, jeg skal installere. Og jeg skal installere pakken MySQL 2. Og så skal jeg faktisk også installere en pakke, der hedder Formidable, eller Formidable. Som er en, det kommer jeg til, når jeg laver noget med den herinde. Men det er de tre pakker, som jeg egentlig skal bruge for at få mit API her til at virke. Express, det er frameworket. MySQL 2, det er kommunikation med databasen. Og Formidable, det er en pakke, som tillader os at parse formulardata. Så når jeg sender noget fra en formular til API'et her, som jeg laver, så kan Formidable parse det. Og den kan faktisk også håndtere filer og sådan noget. Så det er en fin lille ting. Det installerer vi lige. Eller jeg gør. Og mens den installerer, så går jeg lige herover, og så laver jeg en ny fil, der hedder app.js. Det var herover, jeg skulle skrive det. App.js, sådan der. Godt. Hvad er nødvendigt ind i den? Jo, det er nødvendigt lige at hente. Det er nødvendigt at hente Express. Og alt det, som jeg laver nu, det er også noget kode, I får udleveret, så I slipper for at sidde og skrive alt det her. I får noget, der er klar til jer og klar til brug. Det her det er bare for at vise jer og forklare, hvad er det egentlig, der foregår omme bagved. Sådan der. Den er frosset, okay, så jeg lægger lige på og ringer op igen. Nå, det er måske Silvio, der var frosset. Det ved man aldrig. Så kan det være, at du skal lægge på og lige ringe op igen, Silvio. Prøv lige det. Okay, andre siger det så fint ud for dem. Super. Godt, så var det bare Silvio, der var frosset. Jeg zoomer lige lidt ind, så jeg også kan se noget tekst her. Jeg tror, det her det er stort nok til jer. Inden jeg går alt for meget i gang med det her, så vil jeg lige snakke lidt om hele den her idé omkring, hvad er det her backend halløj for noget. Fordi det, vi skal i gang med nu, det er jo backend programmering. Er der nogen, der har en idé om, hvad det er, vi tænker på, når vi tænker backend i forhold til frontend, så vil man gerne enten sige det eller skrive det. Hvis I har en idé om, hvad fanden er, det handler om det her, så spiser jeg lige noget kylling, mens I tænker. Det er noget med serveren at gøre, ja. Husk det rigtigt. Alt det tekniske, som brugeren ikke ser, det er også rigtigt. Gulp er backend. Ja, det kan du faktisk godt sige. Det er et build tool, så det er ikke rigtig noget, der kører som backend, men man kan godt sige det lidt alligevel. Så det er noget, der kører på serveren, siger Niklas, det er alt det tekniske, som brugeren ikke ser. Det er sådan set også rigtigt. Nu ved jeg ikke, om er der en er der noget whiteboard eller et eller andet her. Ja, frontend, Louis skriver, frontend, det er vel det, vi ser, altså design og så videre. Og det er fuldstændig rigtigt. Alt det, som vi kan se i vores browser, det er frontenden. Det vil så også sige, at alt det, som browseren gør,
Altså alt det arbejde, browseren gør, det har med frontend at gøre. Alt det, som browseren ikke gør, det vil sige, at det serveren gør, det er backend. Og som Niklas siger, så må det jo være alt det andet. Og det er det også. Det går på serveren. Så det, der sker, når vi henter en hjemmeside, som for eksempel vores Pokemon API eller vores Star Wars API, som vi har lavet, det er nogle meget frontend tunge applikationer. Det vil sige, at det meste af arbejdet, det bliver gjort i browseren, i frontenden. Alt vores, hvordan skal HTML'en bygges op og så videre, det er jo lavet i JavaScript, som bliver kørt i browseren. Så JavaScript, det er frontend? Ja og nej. Fordi lige om lidt, så skriver vi noget JavaScript herover, som er backend. Men det er kun noget, vi kan, fordi vi har Node til det. Kan man ikke få det sådan helt skåret ud i pap, at JavaScript, CSS og HTML er frontend? CSS og HTML er frontend. JavaScript startede som frontend, men kan nu også bruges til backend. Så det kan bruges begge steder. Hvis JavaScript'en afvikles i browseren, det vil sige, hvis I laver sådan noget fetch, og I laver noget DOM-manipulation og alt det der, så er det fordi, det bliver lavet i browseren. Og så er det... Og så er det frontend. Og så skriver Silvio, alt det er behandlet med browseren. Lige præcis. Den JavaScript, som ikke bliver behandlet i browseren, altså noget vi sidder og skriver her i Node, og som bliver afviklet på Node, det er backend. Det er backend JavaScript. Det håber jeg var pap nok. Louis skriver modtaget. Men der er nogle fordele og nogle ulemper ved hver af de her to måder at lave hjemmesider på. For vi kan godt lave en hjemmeside, som er nærmest 100% backend-drevet. Og en hjemmeside, som er nærmest 100% frontend-drevet. Det kan vi sådan set godt. Og det findes ude i den hvide verden. Der er bare nogle fordele og nogle ulemper ved det. Når vi har en fuldstændig frontend-drevet applikation eller hjemmeside, som for eksempel vores Pokemon API eller Pokemon app og vores Star Wars app, udover at de selvfølgelig bruger et API, som er noget backend, men alt det andet, DOM-manipulation, rendering af lister og at vi kan bladre frem og tilbage, paginering og alt sådan noget, det er jo drevet i frontenden. Er der nogen, der har en idé om, hvad ulempen ved det kan være? Hvad kan ulempen ved, at alt bliver drevet af browseren? Hvad kan ulempen ved det være? Ingen sikkerhed. Ja, det er faktisk rigtigt. Det var ikke det, jeg tænkte på, men det er faktisk rigtigt. Man kan godt kompromittere sin sikkerhed en smule ved at lade frontenden drive det. Og det er af den simple grund, at al frontend kode er tilgængeligt for dem, der kører koden. Vi kan gå ind og sige inspect og se i konsollen og se kildekoden og alt det der. Så det er ikke særlig sikkert. Og så skriver Lasse den pointe, jeg egentlig ville hen til. Og det er også det, Mikkel kommer med nu. Det handler om, hvad nu hvis man er på en langsom forbindelse? Det giver lang load-tid. Mikkel skriver browserbelastning. Og det er i virkeligheden det, at jo mere regnekraft vi lægger over til brugeren og deres browser, det vil sige deres computer, jo mindre skal serveren jo selvfølgelig lave. Men det betyder også, jo mere skal det device, vi ser hjemmesiden på, lave. Og hvad nu hvis man bor ude på Afrikas savanne, og man har en Nokia 3210, der kun kan gå på nettet med WAP? Så har man brugt sit dataplan i løbet af ingen tid. Man har... så gider man ikke bruge hjemmesider. Man har brugt sit batteri i løbet af ingen tid, fordi der skal bruges meget CPU-kraft, og det går måske langsomt, fordi man har en dårlig telefon. Måske. Altså, det kan jo være, at man bruger Apple. Det ved jeg ikke. Der findes alligevel ikke teknologi og strøm derude. Det ved jeg ikke. Altså, jeg har engang lavet et satellitopkald ude fra en savanne midt i Kenya. Ja, WAP. Det var fandme et throwback. Det er kun os gamle, der kan huske sådan noget af det. Nå nej, du er ikke gammel, det er rigtigt. Kan du huske WAP? Wow.
Selvfølgelig kan jeg huske VAT, for fanden. Så ung er jeg da heller ikke. Så gerne imod komplimentet, jeg er ung, men så ung er jeg heller ikke. Ja, du skal tage imod. Du skal tage imod. Så det kan være, det kan være ulempen ved at lægge alt regnekraften, altså alt, alt hvad der skal laves, alt arbejdet over på browseren. Modsat, hvad nu hvis det er serveren, der laver det hele? Hvad hvis det er serveren, der renderer alt HTML'en, og så bare præsenterer en HTML-side med noget CSS? Så skal den lave en hel masse arbejde, den der serveren, for at, for at få det klar til, at det kan blive vist i en browser. Men hvad kan ulempen ved det være? Altså det modsatte scenarie, hvor vi lægger alt regnekraften over på serveren. Hvad kan ulempen ved det være? Lang loadtid. Ja, ikke hvor, ikke på grund af, at vi skal... ja, Sune, det er faktisk et problem. Vi skal lave mange HTTP-requests fra browseren for at få de informationer, vi skal bruge. Men hvis det er lavet, hvis det allerede er renderet på serveren, så skal vi ikke lave alle de requests. Så sender serveren os en side med det indhold, der skal være. Lang loadtid. Vi ved det ikke. Videre. Nej, I skal have lov til lige at gætte. Det kan være, der er nogen, der sidder og skriver. Det ved du da ikke, Louis. Så tager jeg lige noget kylling. Åh, det var en stor en. Forestil jer situationen, at... hvad var spørgsmålet? Hvad nu, hvis vi har lagt al regnekraften over på serveren, i stedet for, at al regnekraften bliver lagt over på browseren, så er det browseren, der skal gøre arbejdet, så er det nu serveren, der skal gøre alt arbejdet. Hvad kan ulempen ved det være? Du får ikke noget kylling, Niklas. Det var det, der var spørgsmålet. Men hvis vi lægger al magten, så at sige, over på serveren, lad os så forestille os, at vi er Facebook, og vi driver vores server på den måde, eller vi driver vores system på den måde, at det er serveren, der leverer alt. Den tykker alle requests igennem, pakker det sammen til os og leverer det, vi gerne vil have, en ting ad gangen. Det betyder altså, at serveren bliver belastet, hvis der er mange brugere, fuldstændig ligesom Sune han skriver nu. Hvis der er mange brugere, der spørger serveren, og serveren den skal regne helt vildt meget per request, der kommer til den, så lægger serverne sig ned og siger, det kan vi ikke finde ud af, det er alt for meget arbejde. Var det det, du mente, Lasse? Ja, fordi lang loadtid kan jo komme af forskellige årsager. Det kan jo også komme på grund af, langsomt internet. Så der er ulemper ved begge dele og omvendt fordele. Og når vi så skal beslutte os for, hvad skal vi gøre, så er svaret ofte lidt af begge dele. Vi skal have en server, der kan tage sig af de server-tunge ting, uden at vi belaster serveren overdrevet meget. Og resten lægger vi over på brugerne, over på browserne, over på enhederne, som skal se de her hjemmesider eller applikationer, eller hvad nu er vi ved at lave. Og det er faktisk der, hvor det der hedder Jamstacken kommer ind. Jamstacken, JavaScript, APIs and Markup. Det står for JAM, Jam. Det står for, at vi skriver noget JavaScript, vi har et API, vi kan snakke med, og så laver vi noget markup, som vi så putter dataen fra API'et ind i ved hjælp af noget JavaScript. Nu vil jeg gerne have noget jam. Det får du ikke, Lasse. Kylling med jam. Så det vi er ved at lave nu, det er API'et, og API'et kører på en server, det vil sige, det er en backend-applikation. Så alt, hvad vi laver her, det er ren backend. Det, som den har til opgave, det er, at den tager imod en request fra en hjemmeside, spørger databasen, om der er noget data, der passer på det, requesten gerne vil se, tykker det data igennem og præsenterer det tilbage i et response. Det var det der med request og response. Det ved jeg ikke, om I kan huske, jeg har sagt det på gange, at alle HTTP requests skal have et response.
Kan I huske, jeg har sagt det før? Ja. Og det kommer vi til at se, hvordan det præcist ser ud, når jeg skriver den her applikation videre. Men for at vi kan lave det på en nem måde, det kunne sagtens skrives i ren JavaScript, men det er for besværligt. Vi skal skrive alt for mange ting. Der er nogen, der har lavet noget for os, Express, som kan sætte det lidt i system for os. Så det første, vi gør, det er, at vi henter Express-biblioteket ind. Så siger vi, jeg vil gerne lave en app-variabel, og den skal være lige med indholdet, vi får ud af at køre Express som en funktion. Det er den der instantiering af funktionen Express. Så nu har vi en instans, om man vil, af Express inde i den der app-variabel. Og så kan vi køre vores server. Og jeg skal lige se, at der er ikke noget der. Nej. Jeg er rimelig sikker på, at jeg har glemt én ting her. Vi skal også lige fortælle, hvilken port, vi skal køre på, hvordan fine er nu, vi gør det. Det gør vi sådan der. Set. Port. Port. Til et eller andet nummer. Jeg tror, det er sådan der, vi gør det. Node. Serveren kører, står der noget. Så nu vil vi faktisk kunne gå ud på localhost port 3000 for at se den her hjemmeside, som jeg lige har lavet. Jeg har lige lavet en server hjemmeside. Lad os prøve at se, om den har lyst til at vise os noget. Nej, jeg har glemt et eller andet. Hvad filen har jeg glemt? Jeg kan ikke huske det i hovedet. Det er for dårligt, jeg har lige siddet og lavet noget. npmjs.com. Nej, vi går ind på express.js.com. Getting started. Hello world. Det er den, vi prøver at lave her. Port. Listen. Nå! Det var dernede, porten skulle være. Glem det, jeg skrev der. Porten, den skal være hernede. Sådan der. Så prøver vi lige at starte serveren op igen. Serveren kører. Og localhost port 3000 burde nu give os cannot get skråstreg. Så nu har vi en hjemmeside, der kører. Der er bare ikke noget på den. Den siger, det kan jeg ikke finde ud af. Der er en server. Serveren kører. Vi får et response. Responsen fortæller os, jeg ved ikke, hvad jeg skal. Så det skal vi fortælle den. Og her kommer der noget ind, der hedder routes. Vi skal lave nogle forskellige endpoints. Jeg ved ikke, om I kan huske, jeg snakkede om, da vi gennemgik, hvordan API'er sådan virker lidt mere agtigt. Der snakkede vi om, at en adresse, for eksempel, hvordan var den? Var det ikke swapi.co? Var det ikke sådan noget? Den der. Sådan et eller andet hen i retning af det her, var det vist. Jeg kan ikke huske det helt præcist. Men alt, hvad der står efter selve adressen, altså alt det her, det er i virkeligheden endpoints eller mapper. Det er mapper, ligesom i stifinderen på Windows. Og hver mappe har så en undermappe, som har en undermappe. Så det vil sige, at vi går ind i mappen API. Den indeholder nogle forskellige mapper. En af dem hedder V2, version 2. Og inden i version 2-mappen er der en mappe, der hedder People. Og den viser så alle de mennesker, der er. Det svarer fuldstændig til, om vi gik ind på vores mapper her. Jeg har en mappe, der hedder billeder, og inde i den, der får jeg måske nogle flere mapper, måske nogle billeder. Skal vi lige se, hvad jeg har af billeder herinde. Der var ikke noget, der var hemmeligt. Der er en, der hedder webcam. Der har vi så alle vores billeder, og det svarer i virkeligheden til, at vi får nogle JSON-objekter tilbage. Eller vi får et JSON array tilbage med en masse objekter, der indeholder det her. Det er i virkeligheden bare det, det svarer til. Så vi skal i vores applikation her definere nogle endpoints, som vi kan kalde
ude fra browseren eller ude fra vores frontend applikation. Nu har jeg mit API, det hedder jo så localhost port 3000. Og det er en rigtig god idé at arbejde med denne her syntaks, API, og så et versionsnummer. Og så først herefter kommer den ressource, vi egentlig gerne vil hive fat i. Det kunne for eksempel være cheeses. Så for at definere et endpoint, der ser sådan ud, sådan at jeg over i min browser kan gå op og skrive den samme adresse, som jeg lige har lavet her, så skal vi lave det, der hedder et route. Og det gør vi sådan her. Det her, der står der, get, vi bruger den der app-ting herop, og der kører vi en metode på den, der hedder get. Og get, det er i virkeligheden HTTP-metoden. Jeg ved ikke, om I kan huske det, men jeg har snakket om, at der findes nogle forskellige HTTP-metoder. Vi har allerede arbejdet med to af dem, get og post, snakket om, hvad fanden de gør. Hvad er det, vi gør, kan I huske det? Get gør hvad? Post gør hvad? Get henter data, post sender data. Det er meget tæt på. Jeg henter og poster data. Get beder vi om at hente data eller hente en ressource. Post, der beder vi om at oprette en ressource. For eksempel via form, skriver Lasse. Ja, det kan det være. Eller via fetch. Vi kan faktisk også gøre det via et fetch call. Men vi har to til tre mere, som er interessante at lege med. Det er dem, der hedder put. Og grunden til, at jeg siger 2-3, det er fordi put og patch, de ligner lidt hinanden. Og så den der. Kan I regne, vi laver her? Hvis jeg nu lige bytter lidt op på denne her. Sådan der. Det er nemlig CRUD. Create, read, update og delete. Fire HTTP-metoder fortæller API'et, hvad vil vi gerne gøre med ressourcen. Når vi så bruger en HTTP-metode, der hedder get, så vil vi gerne bare hente en ressource. Ligesådan kan vi bruge metoden post, hvis vi gerne vil oprette en ressource inde i cheeses-mappen. Vi kan bruge ressourcen, eller slutter, vi kan bruge metoden delete, hvis vi gerne vil slette en ressource inde i cheeses-mappen. Og vi kan bruge patch eller put, hvis vi gerne vil redigere en ressource inde i mappen. Så det er simpelthen her, vi skriver, hvilken HTTP-metode er det, vi bruger. Eller det her route gælder for. Så fortæller vi den, hedder endpointet. Jamen mit endpoint hedder API. V1 cheeses. Og det er bare noget, jeg definerer. Jeg kunne lige så godt skrive. Og lad os lige gøre det, bare lige for at se, at det rent faktisk virker. Jeg kunne lige så godt bare skrive. Hello! Nu har jeg et endpoint, der hedder hello. Det vil sige, hvis jeg går herud og skriver skråstreg hello, så er det det endpoint, jeg får fat i. Men vi skal også lige fortælle den, hvad den skal gøre med det endpoint. Og det gør vi i en callback-funktion. Den her callback-funktion. Og den callback-funktion, den tager imod to parametre. Som minimum. Request og response. Og så begynder den at ligne noget af det, jeg har snakket om tidligere. Det der med, at en HTTP-request altid skal have et response tilbage. Ellers så virker det ikke. Og lad os lige vise, hvad det er, der sker, når en server, som denne her server, vi lige har lavet. Vi har lige lavet en server på 13 linjer, 12 linjer, som ikke har et response. Hvad sker der med det, når jeg lige kører den hernede? Jeg skal lige stoppe den og starte den igen. Sådan der. Hvad sker der, hvis jeg går herud?
error det fra før. Men lige nu, der står den bare, kan I se heroppe, der står den bare og hænger og bliver ved med at loade, eller vente på, at den timeouter. Fordi browseren forventer, at der kommer et response, men det gør der ikke, fordi jeg har ikke skadet, at der skal være et response herinde nu. Så først når jeg gør det, kan den resolve herude. Så det gør vi lige. Response.send. Hello world. Og send, det er bare en metode på response, som sender noget helt almindeligt tekst ud i browseren. Så når jeg lige stopper min server, kører den igen, og vi går herud, så kører vi lige den her, og så burde vi få hello world. Tada. Det er sådan, vi kan lave nogle routes, og vi kan lave flere af dem. Vi kan også sige app.get noget andet. Skal vi spørge bare. Sådan der. Så kan vi, jeg skal lige stoppe min server hernede og starte den igen. Hver gang jeg har lavet noget om inde i serverscriptet her, så bliver jeg nødt til at stoppe serveren og starte den igen. Det er sådan en ting. Så går vi lige herover. Vi ser, at denne her stadigvæk virker. Og når jeg går herop og skriver goodbye, så får vi den besked i stedet for. Vi kan også arbejde med query strings. Kan I huske de der, at vi kan på vores adresse, der kan vi jo skrive et eller andet. Den der query string der, det kan vi faktisk også arbejde med i Express-verdenen her. Nu sletter jeg lige min goodbye-ting igen, fordi så er der ikke for meget, der forvirrer. Men vi gør det på en lidt anden måde end query strings. Vi bruger det, der hedder URL-parametre, som er sådan en mellemting mellem query strings og så egentlig en pretty URL. Så forestil jer, at der stod sådan her. Eller at der nede i vores hello stod sådan her. Ligner det noget, vi næsten lige har lavet noget med? Det tror jeg, det gør. Placeholder. Det er en placeholder. Vi har simpelthen sat en placeholder ind her, kaldt den name, og den placeholder, den kan vi nu få fat i hernede i vores i vores callback-funktion ved hjælp af noget, der hedder request params. Og det kommer til at se sådan her ud. Nu skal jeg lige nu laver vi lige sådan en string concatenation. Request params og så det, som vores placeholder hedder. Så nu kan jeg gå ud. Jeg skal lige stoppe min server og starte den igen. Nu kan jeg så gå herud i browseren, og så kan jeg sige hello, og så ikke have, men hello. Og så skrive et navn. Jeg kunne for eksempel skrive mig selv. Så tager vi det der parameter og bruger det i vores respons hernede, i vores response. Gå nu væk. Tak, sådan der. Og hvis jeg skriver noget andet, så er det det, der kommer til at stå. Men det er serveren, der gør det. Det er ikke browseren, der gør det. Det er ikke browseren, der er i gang med at rendere noget her. Det er ikke browseren, der går op og kigger, hvad står der i URL'en. Når man så skal lave noget DOM-manipulation og sætte det ind. Det er serveren, der gør det. Alt det her, det er noget, serveren har gjort inden HTML'en bliver sendt afsted. Giver det mening?
Nope. Niklas, hvad giver ikke mening? Lad os lige høre. Jeg vil gerne forklare det lidt mere i detaljer, hvis det kan hjælpe. Ja, okay. Jeg skal lige tænke på, hvordan jeg kan gøre det. Når vi skriver noget ude i browseren, alt hvad der foregår ude i browseren herude, når jeg går herop og skriver en adresse, og jeg trykker enter, så sender jeg en request til serveren, der ligger på denne her adresse. Jeg sender en request afsted. Jeg beder om at få denne her ressource, der hedder hello, og jeg beder faktisk om at få den ressource, der hedder hello Albert. Albert. Det er den ressource på serveren, jeg beder om at få hentet. Ligesom hvis vi går ind og skriver... index.html. Det var faktisk en HTML-side, det havde jeg ikke forventet. Men vi beder jo i virkeligheden om at hente den ressource, der hedder index.html, inden på denne her adresse. Og hver gang vi trykker enter oppe i URL'en heroppe, så sender vi requesten afsted med get-metoden. Og det er sådan, det er. Det er sådan, det er defineret. Det er sådan, reglen er. Når vi trykker enter oppe i URL'en, eller oppe i adressebar, så sender vi en get-request. Eller vi sender en request til serveren med metoden get. Den kan vi så tage imod på serveren ved at skrive i Express, der skriver vi så app.get. Det betyder, at vi vil gerne lytte efter requests, som kommer med get-metoden. Og vi skal lytte efter requests, der har denne her syntaks, der smager af noget, der ser sådan her ud. Hello, og så skråstreg et eller andet, som vi kalder name. Så det kunne være, det betyder, at der vil kunne stå hvad som helst her. Hej Lasse. Der kunne stå hej. Men det er den ressource, vi beder om ude fra browseren, som vi beder om at få hentet fra serveren. Så det ved serveren, kun fordi vi har lavet noget, der kan håndtere den request her. Vi skal så også give et response. Det var det, jeg sagde. Alle HTTP requests kræver et response. Så serveren skal vende tilbage med et response, og det gør vi i callback-funktionen her. Og den callback-funktion, den har adgang til både request og response. I vil ofte se det forkortet som REQ og RES, request response. Sådan vil I ofte se det. Jeg kan godt lide at være lidt mere tydelig i hvad det betyder, så jeg plejer at skrive hele ordet. REST, det kunne jo også være result. Hvordan fanden skulle vi vide det, hvis ikke vi lige kender koden? Derfor skriver jeg hele ordet. Men den her callback-funktion, den har altså adgang til både request, den request, der er blevet lavet til serveren, og et objekt, der hedder response, som har en masse metoder, der kan hjælpe os med at sende et response tilbage fra serveren til browseren. Og det vi så gør, det er, at vi bare sender helt almindelig plain text tilbage her. Og det, der står her, det er bare plain text. Vi har bare taget en string fra request-objektet, hvor vi beder request-objektet om lige at fortælle os, hvad står der oppe i parametrene. Hvad står der rent faktisk oppe i URL'en heroppe, der på den der plads. Og så sætter vi den ind efter hello. Det er bare det, vi har gjort. Var det lidt mere tydeligt? Okay, det forstår jeg. Super dejligt. Så når vi kører den her, så kan vi altså skrive hvad som helst efter hello her. Så er det det, der kommer til at stå hernede. Hvad sker der, hvis jeg skriver ingenting? Så siger den, det kan jeg ikke finde ud af. Der skal altså stå noget efter den. Med mindre, at vi laver en metode her, der kan håndtere, at der ikke står noget efter hello. Altså, at der ikke står noget her. Vi skal fortælle serveren, at det skal den kunne håndtere.
Sådan der. Så når vi nu går herud og skriver ingenting, og jeg skal lige genstarte min server, så er det der. Jeg går herud og skriver ingenting, så burde den sige hello unknown player, eller hvad det nu er, man har valgt, at den skal sige herover, når der ikke står noget foran den. Godt. Vi kan colon foran name er nødvendig, ja, her, fordi det er en placeholder, og placeholder i Express skrives med colon foran. Det er den eneste måde, man kan gøre det på. Det her, det er sådan, man skriver placeholder i Express. Det er dem, der har lavet Express, der har bestemt, at sådan skal det være. Check. Så vil jeg gerne introducere jer til et andet program, og det program må I gerne installere til i morgen, for der skal vi bruge det. I skal ikke gå ud og gøre det nu, men til i morgen. Jeg skal nok også sende et link. Det kan jeg lige gøre med det samme. HTTPS. Programmet, der ligger på den her side, insomnia.rest, er et program. Insomnia.rest. Som hjælper os med at teste API'er, uden at vi skal sidde og skrive nogle formularer i HTML, og det JavaScript skal man håndtere formularen selv. Og det ser sådan her ud. Jeg kan lige starte op. Det tager altid et øjeblik for mig at starte op. Det ser sådan her ud. Vi har, jeg laver lige en, har vi ikke en, jeg bare kan teste sådan der. Vi har vores environment herover, hvor vi fortæller den, hvad for en side vil vi gerne, vil vi gerne snakke med. Og jeg vil gerne snakke med, med min, hvad hedder det, localhost 3000. Jeg vil gerne have fat i den der ressource, og jeg vil gerne bruge den der metode. Og så kan vi faktisk tilføje formularfelter og alt muligt herinde. Core eller designer eller begge dele, det skal jeg lige se. Core. Bare tag den, der hedder core. Altså den her over. Gotcha. Men ind i den, der kan vi faktisk også tilføje formularfelter, og det viser jeg lige om lidt. Nu sletter jeg lige mine formularfelter, jeg har her, for dem skal jeg ikke bruge til noget. Men sådan der, den skal bare lige have et navn her. Men når jeg trykker send her, så bliver der sendt en request over til, til min server, og så vender den tilbage med et response, og det response, det kan jeg så se her. Fuldstændig ligesom i browseren, men, og nu skriver jeg lige noget, og der behøver jeg ikke at stille, det behøver jeg ikke at tænke alt for meget over det, jeg skriver her. Fordi det er bare den parser, som sørger for, at Express kan forstå data, der kommer fra en formular. Det er bare det, jeg laver lige her. Og det er noget middleware, det behøver I heller ikke tænke alt for meget over. Vi tager lige og sletter den der, den skal vi ikke bruge mere. Nej, ved I hvad, vi tager og beholder dem alle sammen. Fordi nu laver jeg hernede en app.post. Det vil sige, nu vil jeg gerne have oprettet en ressource. Og jeg vil gerne have oprettet, skal vi ikke bare sige, jeg vil gerne have oprettet et navn. Hello. Og det er igen et navn, jeg gerne vil have oprettet. Nej, det er ikke sådan, man gør det. Jeg vil gerne have oprettet noget inde i hello. Sådan der. Form i dable. Det går langsomt på øvrigt. Ja, lige præcis. Formidable. Formidable. Form.
Det er fordi, den håndterer formulardata. Ja, jeg fattede det nu en halv time efter, at du initialiserede første gang. Yes. Men denne her, det her route, som jeg har skrevet her, og det hedder et route, og det er sådan her, de ser ud, og sådan ser de alle sammen ud. Det er bare det der get og post og put patch delete, som er forskelligt. Denne her, den tager imod post requests på denne her ressource. Så vi har en, der tager imod get requests, og vi har en, der tager imod post requests, men på samme ressource, og det er i orden, det må man gerne, det er faktisk standardtingen at gøre. Så det, jeg gerne vil her, det er, at jeg vil gerne finde ud af, hvad er der i den request, der er blevet sendt afsted. Så jeg console-logger request.fields. Console-logger request.fields. Og så laver jeg også lige en response.end. Response.end er forskellig fra response.send, fordi denne her, den har ikke noget indhold. Den sender et response tilbage uden indhold. Og vi skal altid sende et response tilbage. Så hvis vi ikke har noget andet at sende tilbage, så laver vi bare en response.end. Men jeg får en console-log hernede, når jeg sender en post-request til denne her ressource. Så lad os lige prøve at gøre det, og genstarte lige min server, så den rent faktisk... Ja, der er noget, der bliver. Fordi jeg ikke skal skrive sådan der. Okay, sådan der. Over i min Insomnia, der kan jeg nu sende en post-request. Og det her, det skulle vi, hvis vi selv skulle skrive det, så skulle vi skrive en masse HTML, en formular. Vi skulle skrive noget JavaScript, som sender afsted med fetch og alt muligt, og det slipper vi for ved bare at bruge Insomnia. Det er simpelthen en klient til at teste formularer og API'er af sammen med hinanden. Så nu laver jeg lige en her, der hedder name, og hvad skal vi kalde ham? Vi skal kalde ham Hopfart. Og vi kan også lige lave nogle flere formularfelter. Phone. Hvad kunne vi mere finde på? Sådan der. Den sender vi afsted til denne her ressource med post-metode. Det vælger man simpelthen på drop-downen herovre. Send. Og det kan den ikke lide. Hvorfor kan den ikke lide det? Har jeg gjort noget galt her? Ja, den kommer jeg til lige om lidt. Jeg vil bare gerne lige have det til at virke, fordi så kan jeg vise det og snakke om det samtidig med, at jeg viser det sådan lidt mere. Men jeg skal lige have den til at virke. Vi går lige over og slår for midterbrødder på NPM også. Jeg kan huske det i hovedet. Der er et ekspres eksempel her noget eller andet sted, så vidt jeg husker. Det er bare den Node.js der, Express. Nej, som middleware. Er den ikke som middleware eller andet sted? Nej.
Okay. Så går jeg lige noget gammelt kode. Det er overhovedet for middelbrug, det her. Der er ikke noget for middelbrug. Så er det ikke der. Ah, ekspres for middelbrug. Jeg hentede den forkerte pakke. Der. Nu tror jeg, den virker. Jeg har bare hentet den forkerte pakke. Yes. Nobody returns for response, men der er et response. Og over i min herover, der kan jeg nu se de felter, som jeg har udfyldt i formularen herover. Og der kom svaret på Silvias spørgsmål. Så når jeg console-logger request fields her, så console-logger jeg i virkeligheden felterne fra formularen. Så det vil sige, at nu kan vi gemme i en database. Nu kan vi for eksempel i databasen gemme, at den her mand hedder Olfert, og han har det her telefonnummer, og han har sendt den her besked. Det kunne vi i virkeligheden skrive et lille script, der gemmer i databasen. Og nu ved jeg ikke, hvad er klokken. Den er 24, så det når vi ikke at gøre nu, men det tænker jeg, at vi gør i morgen. Hvad siger I til det? Det lyder fedt. Fantastisk. Allan siger, det lyder fedt, så nu har han bestemt for jer alle sammen. Også for Louis. Men til i morgen, der må I meget gerne, eller der skal I lige hente og installere Insomnia, og så laver vi lige, jeg laver lige en introduktion til, hvordan kommer vi i gang med det, og hvordan kommer vi i gang med alt det her over. Så det skal vi også begynde at lege lidt med i morgen. Det håber jeg har mod på. Er det Core eller Designer? Det var den der hed Core. Var det ikke den, vi blev enige om? Det er den der over Core, ja. Okay, tak. Yes. Så i morgen, der dykker vi ned i Express mere, end vi har gjort nu. Nu har jeg bare fået en sådan hurtig introduktion til, hvad er Express og hvad kan det? Sådan på overfladen. Vi skal en lille smule længere ind. End vi har været i dag. Og det er det, i morgen kommer til at handle om. Jeg håber, I er mod på det. Det bliver super godt. Like og subscribe. Hit the notification bell. Alt det der. Du gør det lige muligt at downloade alle tre videoer. Ikke? Kan man ikke det? Nå jo, men den tredje er ikke færdig med at blive optaget endnu. Og den bliver først tilgængelig, når alle har forladt chatten her. Så skal Microsoft Server lige tykke igennem, og så kommer den på Lasse, så bliver jeg bare herinde. Godt, men spørgsmål til det, vi har været igennem her om Express, så må I meget gerne stille dem nu. Og ellers, så tænker jeg, at vi stopper for i dag og siger, at vi ses i morgen. Jeg undrer mig lidt over, hvad det var, det du... Inden på den somme der, hvorfor du lavede de der tre formfelter der? Det var bare for at vise, at altså, det er bare en formular, og det er bare for, at vi har noget, vi kan sende over til serveren, og så tage imod
over på serveren hernede. Okay, eller, det, eller her. Det fortsætter med i morgen. Det er lige præcis det, vi fortsætter med i morgen. Det er, hvad hedder det, der skal vi også prøve at gemme nogle oste i databasen og sådan. Yes, okay. Godt, ja. Check. Godt. Ja, der er ikke rigtig andre, der bokker sig. Nå, no, præcis. Ja, men kan I have det rigtig godt. Tak fordi I har med i dag, og vi ses i morgen kl. 8.10. Og så kører vi lige på hårdt. Og i øvrigt, det er en ret vigtig besked, inden I forlader og gør alt muligt andet. Matematik. Jeg er i gang med at snakke med dig, at vi muligvis udsætter matematik til efter jul. På grund af det her nedlukningshalløj og sådan noget, så skal hun lige have forberedt noget materiale til hjemmeundervisning og sådan noget. Det er ikke sikkert, hun har det klar. Så det er jeg i gang med at snakke med Dorte om det er det, vi gør i stedet for. Altså udsætter matematik til efter jul. Men det får I mere at vide om. Så ja, vi ses i morgen kl. 8:10. Ej, vi kan ikke bare lade være med at have det, Niklas. Beklager, I skal have det. Jeg tror ikke, jeg er svindbar. Men kan I have det ganske fornuftigt. Glædelig jul, og husk at komme ud og røre jer let. Nu har jeg siddet ned hele formiddagen. God påsk. Ja, god påsk. Hej. Hej.